Jeg er til dagligt parkchef herude, hvor jeg hjælper med at styre den daglige drift og ansætter de sæsonansatte og laver servicekurser og oplærer og står i det hele taget meget på personalet. Den anden hele lille året, eller faktisk snart hele året rundt, der sidder jeg med jul i friheden og sidder i vores projektgruppe. Det er nok mere end 37 timer om ugen, jeg render rundt herude. Jamen Lotte Bonde, hun, hvad kan man sige, hun har rigtig mange ambitioner, og rigtig mange ambitioner ikke kun på, hvad kan man sige, på Tivoli Frihedens vegne eller hendes egen vegne, også på alle andres vegne. Så Lotte Bonde, hun er en rigtig inspirerende leder, som rigtig gerne vil være med til at, hvad kan man sige, løfte de mennesker, som hun møder på sin vej. Vi er omkring 300 sæsonansatte, og det er dem, jeg blandt andet er med til at stå for. Og så er vi, jeg tror, vi er 25-30 fastansatte, som jeg også er blevet en del af nu, hvor jeg er kommet over i den gruppe. Og jeg vil sige, noget af det, som er helt vildt fantastisk herude, det er sammenhold. Det er både blandt de sæsonansatte, og det er blandt de fastansatte, hvor vi med masser af forskellige personligheder skaber en synergi og har det helt fantastisk sammen. Så det er noget af det, jeg synes, der er helt specielt på Tivoli Friheden. Grunden til, at mange siger ja til Tivoli Friheden som arbejdsplads, er fordi, at blandt andet Lotte Bonde som leder støtter op omkring sociale arrangementer. Altså Tivoli selv står for at danne et godt socialt fællesskab for den store arbejdsplads, som vi nu engang er. Der er jo ikke sådan en rigtig parkchef uddannelse. Det er bare meget learning by doing. Og jeg startede her for 7 år siden som sæsonansat, og var en af dem, der rigtig blev smidt rundt af Tony, som også er min chef den dag i dag, hvor jeg lærte rigtig meget om parken, og kunne godt mærke lige pludselig, at var det her nu et sted, jeg også ville være, når jeg var færdiguddannet. Ja. Og så fandt vi jo så en løsning, da jeg blev færdiguddannet ude på erhvervsøkonomien. Så min fremtidsdrøm er først og fremmest at avancere herude og få tage endnu mere ansvar. Og jeg er så glad for stedet, jeg faktisk ikke helt kan forestille mig andre steder, så jeg tænker slet ikke på at være andre steder end herude. Det er ikke rigtigt, at Lotte, hun holder ferie så meget i hvert fald. Hun er svær at sende på ferie. Jeg troede lige, at Lotte, hun havde bestilt en uge eller et par uger her i Portugal. Det viser sig, at det var 4 dage i Porto. Så jeg synes ikke, at Lotte, hun er den bedste til at holde ferie eller til at holde fri. Jeg går meget op i boliger og er ved at bygge hus nummer 2. Så det synes jeg er rigtig spændende. Jeg har en kæreste og tømrer, som jeg har mødt herude. Og vi går rigtig meget op i huse og boligbyggeri. Om 5 år, der ser jeg stadigvæk mig herude i Tivoli Friheden. Det er jo et dejligt sted at være, og jeg har stadigvæk rigtig meget at lære i den position, jeg er i lige nu. Så jeg skal bare fortsætte med at arbejde med tingene og forbedre mig inden for Tivolis rammer. Så jeg er stadigvæk om 5 år.